Ja, vi skal løse opgave 625. Vi skal bare gå i gang her. Vi skal løse opgave A først. Starter vi bare med. Vi har en ligning, der ser sådan her ud. 2 gange logaritmen til x plus 1 plus logaritmen til x er lige med 2. Det første vi kan gøre er, at vi egentlig bruger sådan en omvendt logaritmeregneregel, hvor den siger, at logaritmen til a i x det er det samme som x gange logaritmen til a, så vi egentlig logger 2 op på eksponentens plads. Det har vi så gjort her. Det næste vi så gør, er, at vi bruger en anden logaritmeregneregel, der siger, at summen af 2 logaritmer er det samme som det, der står inde i logaritmen ganget sammen. Så hvis vi prøver at gå videre til det næste her, så vi egentlig ganger det, der står inde i logaritmen sammen og tager logaritmen til det er det samme som det her. Det der er en anden logaritmeregneregel, der siger. Det næste vi så gør, er, at vi udregner parentesen her x plus 1 i anden. Så den kommer til at se sådan her ud. Så der står x i anden plus 1 plus 2x. Og så har vi stadigvæk den her x, som vi tog fra den anden logaritme, som vi så ganger ind i parentesen nu. Kommer til at stå x i tredje plus 2x i anden plus x. Og så skal vi så have fjernet den her logaritme, så vi kan isolere vores x'er. Det gør vi ved at bruge roden 10, som logaritmen går ud med. Der er nemlig en anden logaritmeregneregel, der siger, at x lige med 10 opløftet i logaritmen til x. Så det betyder egentlig, at logaritmen og 10 opløftet i logaritmen, de går ud med hinanden. For så vil det komme til at stå x lige med x. Hvilket er sandt. Så logaritmen og 10 går ud med hinanden her, og vi får det til at se sådan her ud. Så x i tredje plus 2x i anden plus x er lige med 100. Så solver vi så herfra, og vi får resultatet 4. Opgave B, der skriver vi vores ligning op igen her. Logaritmen til x plus 1 plus 2 gange logaritmen til x minus 1 lige med 1. Gør vi lidt det samme igen, hvor vi har, vi har 2 her, som vi flytter op på eksponentens plads. Så den kommer til at se sådan der ud. Og så gør vi egentlig lidt det samme igen, med hvor vi regner parentesen ud herovre. Yes, og så regner vi, eller først så sætter vi de 2 logaritmefunktioner sammen. Derefter regner vi parentesen ud, x i anden minus 2x plus 1. Til sidst ganger vi parenteserne sammen her, så vi får til at stå x i tredje minus x i anden minus x plus 1. Så ophæver vi det med at bruge roden 10 og løfte op i logaritmen til x i tredje minus x i anden minus x plus 1. Samme gør vi selvfølgelig på den anden side, så står 10 i første. Så kommer man så til at stå x i tredje minus x i anden minus x plus 1 er lige med 10. Og så solver vi så ligesom før, og så får vi at vide, at finder ud af, at x er lige med 2,65.